Så ruller vi. Left hand circuit, Kona H101, 705 also, space with 04. Og der er fuld pedal på. Perfekt. Så flyver vi. Okay, reduce full power setting. Og jeg kan du se højden. Den lille viser, den store viser. Ligesom på et ur. Vi er lige kommet igennem 1000 fod. To hvad? 1000 fod, 1200 fod. Kan du se, hvordan den kravler op? Hvor langt skal vi op? Vi skal op til 2500 fod, cirka. Vi lige ser, at der ikke er andre her. Firefly climbing out to the east. Will call me, John. Safety, du har ikke nogen løse genstand, vel? No loose items, everything strapped down. Du har ikke nogen mønter eller noget andet. Pjat. Godt nok. Location. Vi ser, om vi kan komme et sted, hvor de ikke bliver så irriteret på os. And look out. Så skal vi, hvis du på noget tidspunkt ser nogle flyvemaskiner, eller nogle andre ting, der flyver i luften, så sig lige til. Det skal jeg nok gøre. Okay, og så går vi ned, så laver vi et loop til at starte med. Yes. Lige under Hun er ikke derovre. Ja, godt set. Han flyver væk fra os. Okay, et loop, det er når vi flyver lige ud, som vi gør her. Stille og roligt. Og så flyver vi op, og så trækker vi opad, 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 opad. Sådan. Det er vi ved. Og så kommer jorden til at hænge på hovedet. Hey! Og så nedover, og så trækker vi G. Det er sol. Godt, så skal vi op igen. Sådan der. Så det prøver vi lige en gang til. Men det er variation, så vi kører op, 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 op. Op på hovedet. Og så når vi peger nedad, tjek der. Lige ned mod husene. Så vender vi lige rundt en tur. Tjek. Fortsætter nedad. Og så op. Og så flyver vi opad. 45 grader. Så drejer vi rundt på vejen opad. En reverse half Cuban. Wow. Og vi er over skyerne. Kan du se skydækket? Ja. Jorden lige foran os. Og tilbage igen. Jeg vil godt mærke, at jeg trækker den her. Kan du godt det? Det er okay. Det var noget vildt. Så lige holde øje en gang. Okay, så laver vi det trick, vi lavede snakke om før. Jamen. Hvor vi flyver 250 km i timen. Det går der vel lige knapperne af. Og så flyver vi lodret op i luften. Okay? Vertical in. Vi løber tør for knald. Så vender vi næsen nedad. Lige ned mod jorden. Og så trækker vi ud. Okay? Ja. Og så siger vi så godt, vi vil godt en tur over mod søen derovre, så drejer vi lidt til venstre først. Så se søen derovre. Ja. Den vil vi gerne over til. Så vi drejer til højre, men på en lidt usædvanlig måde. Vi gør lige sådan her. Så drejer vi til venstre. Hen over skyerne. Ned over haverne. Har vi søen heroppe. Der er flyveren flyver derovre. Kan du se ham derovre? Ja. Han er hurtig. Ja, det er jo, man laver dogfight, som vi gjorde i 2. verdenskrig. Så laver man det der. Så skal man have meget fart på, eller hvad? Og så skal vi bare have guns på, så skyder vi os. Ja.
bag ved os. Okay, så kommer vi op her, så skal vi lidt højere op. Så vi er på de 5-1. Ja, du har været på 5, ja, det har du. Ja, desværre så er vi nødt til at flyve hjemover nu. Hjemover. Her er det barrel roll. Så trækker vi tilbage igen. Og desværre er vi nødt til at trække hjemover. Allerede. Ja, det er lidt synd. Allerede. Og hvad vi lige kan øve os lidt på her, det er at lave de rull, som man kan her. Hvor man holder næsen fast sted, og så drejer man rundt. Sådan her. Wow. Og så bliver vi hængende. Så kan du så se. Hallo. Ja. Det er Margaret, der spænder her. Det er sådan, man ikke flyver normalt. Det er sådan, vi flyver, det er sådan, vi ruller. Ja, det er meget sjovt. Nødt til at prøve at flyve. Så er du fast. Holder du fast her, så kan du se, at du skubber næsten fremad. Går den ned. Trækker du op, så kommer den op. Til venstre. Og til højre. Og så det. Ja. Så holder du med næsten sådan nogenlunde flat. Jeg holder den lige. Så vi flyver den vej der. Så du kan se derovre, der ligger lufthavnen. Der skal vi over til. Jeg skal lige sige noget til ham. Golf Mike X-ray, down. Så nu kan du se over. Kan du se lufthavnen eller flyvepladsen over til venstre? Ja. Kan du se landingsbanen lige foran os? Der kan du også se, at den har asfalt på den højre side. Kun halvvejs, så vi lander på den her græs i dag. Ja.